for at få stillet jeres spørgsmål. Ja. Jeg finder lige ud af, hvordan jeg får vist det her. Forvisning. Og jeg tænker her, at nu har jeg hørt, hvor I kommer fra, så det er så fint. Jeg kunne godt tænke mig, at I bare brød ind, hvis I havde nogle spørgsmål. Det giver ikke mening, at vi skal sidde og bruge chatten alt for meget. Så bare brød ind, hvis der er noget. Ja, og jeg har en skærm nu, hvor jeg ikke kan se andet end præsentationen, så hvis der er et eller andet, I skal spørge om, så bare sluk, eller tænd mikrofonen og spørg. Yes, men dagens program. Først så har vi et forløb for dem, der har de specielle hverv inde i HåndOffice, der hedder formand, kasserer, postmodtager, administration. Det er dem, der har øgede rettigheder i forhold til HåndOffice. Og kl. 20, der har vi så et forløb for trænere, hvor de så kan få lidt tips og lidt tricks til hvordan man skriver holdkort, og hvordan man kan gøre tingene smartest. Eller smartere, end de formentlig gør i forvejen i hvert fald. Trænere, de har med hvervet, trænere, de har lidt mindre rettigheder, hvor de 4 hverv, jeg lige nævnte der i dagsordenen, det er nogen, der har nogle ekstra. De har mulighed for at forpligte foreningen på noget økonomi og nogle ting. Derfor så bør I også have en af hver af de her. Måske kunne man have flere i administration, men som udgangspunkt en af de andre poster. Der er klubber, der har både 4 og 6 formænd, fordi at de vil være sikre på, at alle informationen kommer videre, men det gør også, at der er rigtig mange, der kan forpligte foreningen, oprette håndboldskoler, tilmelde folk på kurser og alle mulige andre ting, som en normal træner formentlig ikke skal kunne. Jeg kommer til at gå online i mit egen HåndOffice lige om lidt, og så kan vi gå tingene igennem, så skal I bare sige til. Ja, det er sådan set dagens program. Vi kommer omkring hverv, vi kommer omkring det, der hedder synkronisering med medlemssystemer. I har formentlig også et eller andet medlemssystem, I opkræver kontingent i. Og så kommer vi til at arbejde med spillertrupperne, og kommer lige kort til at gennemgå holdkortskrivning i HåndOffice og i appen, og det vil jeg selvfølgelig have lidt mere fokus på i anden del af seancen. Ja, vi går online og kigger på funktionerne, og hvis der er noget, så bare bryd ind. Det giver heller ikke, I behøver ikke at skrive i chatten efterfølgende. Jeg kobler lige ud af præsentationen og går over i online. Og jeg håber, I kan se HåndOffice Skive FH, min egen HåndOffice. Jeg har en rolle som administration, og det vil sige, at jeg kan se lidt mere end trænere kan. Jeg kan formentlig se stort set det samme, som I kan se, med en masse forskellige menuer. Hvis jeg lige kigger ned over Skives her, så har de, der er en masse ting her, den minder formentlig om det, I selv kender til. Det er menuerne heroppe, der er interessant, og menuerne omkring forening, der er der den menu, der hedder foreningshverv. Det er de trænere, der er i klubben, som har en eller anden form for hverv. Der skelnes ikke ret meget mellem, altså træner og holdledere, nu bladrer jeg nedad, træner og holdledere, de har alle sammen de samme rettigheder. Så det handler om, det er formand. Jeg kan også se her, der er 2 formand, det er fantastisk lige eksempel at have. Og ingen af dem er formand, det er endnu bedre. Men der bør være en formand, der bør være en postadresse, der bør være en kasserer. Fordi de har de samme ekstra rettigheder, som I formentlig har. Man bør rydde op i den her. Det er sådan, at dem, der står her på den her liste, de har mulighed for at logge ind i jeres klub og kan skrive holdkort og kan se listen over spillere. Og formentlig er der ikke noget ondt i det, men var man nu blevet sur og skiftet til naboklubben, så kunne man jo lige gå ind og se, hvem der var
på listen af spillere, man skulle have ringet til. Så det er en god idé at få ryddet op i hvervene. Der bør ikke stå nogen. Jeg kan også godt sige her for Skive, der står 270. Det tror jeg ikke på, at det er tilfældet. Der er rigtig mange, der skriver holdkort, også ned på hold 5 og 6, så det er ikke det, men det her det er måske lige overkill. Jeg tror, der er nogen, der står der flere gange med flere forskellige roller. I forhold til hvervene, så skal jeg lige tilbage til starten på håndoffice her. Skive, de har det, der hedder holdsport, og det betyder, at der er noget synkronisering fra holdsport, hvor tingene kommer automatisk over i håndoffice, og tilsvarende kan man sætte en synkronisering op med Conventus eller noget tilsvarende, så det er ikke sikkert, at vi lige har helt præcis de samme muligheder for at oprette nye og sådan nogle ting. Det er i hvert fald i holdsport sådan, at der skal man oprette trænerne i holdsport, og så synkronisere fra holdsport til håndoffice, så kommer det ind og køre. Har man ingen synkronisering op at køre, så kan man herinde oprette personer og spillere, og så derigennem give den rettigheder derfra. Nu skal vi kigge på, hvad vi skal se på i dag. Det var lige foreningsværv, vi lige gennemgik kort. Så skal vi kigge på det, der hedder spillertrupper. Under menuen personer og spillere, der er der personer, det er nogen, der ikke er spillere. Det kan være trænere, det kan være formænd osv. De kan også være både personer og spillere. I kender godt spilleranmodning, I kender godt frigivelse. I har formentlig begge to fået anmodning om nogen, der eller anmodet nogle andre klubber om at få deres spiltilladelse til at ligge hos jer, og tilsvarende har I måske frigivet nogen, hvor de har spurgt om noget. Så er der den, der hedder spillertrup, den kommer jeg lige tilbage til, men så er der den, der hedder fiktive spillere, og det er spillere, som er skrevet på holdkort, uden at man har kunne finde dem i systemet. Og nu håber jeg, den er tom. Det var heldigt. Den er tom, vi har ryddet op i det for et stykke tid siden. Den bør være tom, men fiktive spillere er noget af det, vi har. Det er faktisk nogle af de spillere, vi har allerflest af. I løbet af kort tid, så bliver det den største forening, vi har i Danmark. Jeg tjekkede lige for den første måned her, der er der brugt 674 fiktive spillere i dansk håndbold. Det vil sige spillere, der som træneren ikke har kunne finde og skrevet på fiktive spillere, eller spillere, som det kan jo være, at de ikke kan finde dem, fordi de ikke er medlemmer i den forening, men faktisk er et andet sted. Så den liste bør være tom, og er der nogle spillere, der dukker op, som jeres træner har været nødt til at skrive på, fordi de ikke har kunne finde dem, men de har jo stået ude i hallen, jamen så skal man have koblet det sammen med et håndboldpas. Og det er jo bare at gå i gang fra en ende af. Når de kommer her på listen, så bliver de markeret. Her er brugt den her spiller, og så skal man prøve at se, om man kan finde der findes en funktion, som jeg så desværre ikke kan vise, fordi vi ikke har nogen stående her, men der findes en funktion herude i den ene side, hvor der så står koblet sammen med et håndbold-ID. Og det er jo så det, man skal gøre, så man får den liste væk. Listen med fiktive spillere bliver også hurtigt stor, fordi en spiller, der bliver skrevet på første gang og anden gang og tredje gang, står der jo så 3 gange, og vi har set eksempler på spillere, der står der både 5 og 10 gange i løbet af efteråret, og det er selvfølgelig ikke okay, fordi vedkommende burde jo være medlem i foreningen. Det står der i hvert fald i regler, at man skal være. Spillertrupper. Det er noget af det, jeg sådan lige vil give af FIF her. Det er sådan, at hvis man går ind i spillertrupper, så kan man vælge en ny spillertrup herude i højre side. Men nu har jeg lavet nogle spillertrupper, og jeg vælger så at starte søgningen, så får jeg de spillertrupper, som der er i Skive. Og der er så en meget, meget kreativ træner her, som ikke har forstået budskabet med, at vi ikke skal have trupper til et enkelt hold, men vi skal have trupper til hele grupper. Simpelthen for at undgå, at listen bliver alt for lang. Hvis der skal stå 40 hold hernede af på den her liste, så er der nogen, der får,
når man ruller for at finde ned til ens egen trup, så bliver man så får man sms-finger, det ved jeg ikke, hvad det hedder. Men der er også den del i det, at når man nu navngiver den hold 1, så hvis man har en Nokia 3210 eller noget ældre telefoni af en slags, og man skal skrive holdkort i appen, så kan man kun se 5-6 tegn. Og det vil sige, at der er rigtig mange, der kommer i tvivl om, kan vide, om det er vores trup, den her. Så jeg har fortalt den gode Steffen her, at jeg kommer til at slette hans trupper, når jeg lige har svinet ham til på det her online møde. Og det er han selvfølgelig, ja, det er sådan der. Men jeg har lavet faktisk den samme overgang, som han selv har gang i. Der har jeg lige givet mig selv rettigheder lige til at starte med. Det er egentlig ikke meningen, at jeg skal være der, men nu kunne jeg lige bruge dem som eksempel. Jeg skal lige sige, at jeg har navngivet dem sådan her. Det er jo op til jer, hvad I navngiver dem, men det er en god idé at holde det kort. Og det med at starte med at kalde dem et eller andet klubnavn, det giver bare ikke mening, fordi det er jo klubbens trupper det her, og derfor så kan man sige, hvis folk har en ældre telefon og kun har 8 tegn, så er det lidt ærgerligt at have brugt dem på at skrive Fredericia eller Tralle, og så at de ikke kan se mere end det. Så det er en god idé at være præcis på, hvad er det der, det handler om. Og her der er det U11 drenge, og så har Skive 2 afdelinger. De har Egeris, hvor børnene fra Sydbyen spiller, og de har Resen, hvor børnene fra Nordbyen spiller, og så på et tidspunkt, når de bliver 13, så spiller de så sammen. Sådan er det. Men jeg har taget U15 drenge her og lavet jeg har navngivet truppen som det allerførste, eller jeg valgte en ny spillertrup, så har jeg navngivet den. Så har jeg sat mig selv på som holdansvarlig. Fordelen ved, at der står nogen heroppe som holdansvarlig, det skal jeg vise jer lige om lidt, men det er sådan, at hvis man står her, så har man, når man skal til at skrive holdkort, så kan man faktisk se de hold, der er i den her trup. Dem kan man se specifikt over i appen. Jeg skal nok vise det, når vi kommer over til appen lidt senere. Men her der skal man søge på holdansvarlig, og taster man navn eller fødselsdato, eller hvad man nu har på vedkommende, og så kan man tilføje flere personer ved at trykke søg person, og så der kan stå op til 4 her. Gennem ændringer, det er vigtigt, at man lige husker det, fordi ellers så er det ikke sikkert, at de slår igennem, så det har jeg som sådan en husker altid. Når man er færdig med det, så vil man gerne tilføje nogle spillere, og der klikker man bare på søg spillere, og så tænker jeg, hvad var det, de her drenge, de er født i 9 og 10, så jeg tager lige 01019 og 311210, og siger, at de skal helst være drenge. Og så starter jeg søgning, og så kommer der en liste af drenge, som er født i de her årgange. Og så klikker jeg af, hvem jeg gerne vil have med i truppen. Jeg tror, Arthur han kunne være god at have med, uden jeg lige ved det, men det kunne være et bud. Jeg tager bare lige ham, bare lige for at vise det. Klikker på tilføj spillere, og så er Arthur sørme kommet med i truppen. Det er smart. Her kan man vælge, hvis man har helt faste nummer i hele sæsonen, så kan man herinde i truppen give den deres nummer, og så er det allerede skrevet på holdkortet, når man kommer dertil, hvis man udtager dem til kamp. Den, der hedder kontaktpersoner hernede, altså her skal alle spillere i den her årgang selvfølgelig stå. Nu har jeg bare sat nogen ind, fordi der var 50, og det er ikke alle sammen, der spiller længere, men der er måske 40. Det har jeg ikke lige styr på, hvem det var, der skulle være her, men det har jeg selvfølgelig, hvis det var min gruppe. Så jeg vil sige på den måde, det I skal gøre, det er at finde en god navngivning for jeres klub. Måske skal I sætte trænerne på som holdansvarlige, dem der er de primært ansvarlige for at skrive holdkort. Og så lad trænerne tilføje spillere, eller gøre det via kontingentsystemet. Det er op til jer, hvordan I får det til at fungere. Søg kontaktperson. Det kan man så gøre at sætte en kontaktperson på. Den kommer til at stå inde i appen. Hvis man går ind under info for hold, så står der, det er så ham Steffen, som har lavet trupper her, som er i den her gruppe, så vil han stå her som kontaktperson. Det vil han stå inde i appen. Og her der kobler man så på, hvilke hold er det så, at den her gruppe dækker over. Jeg har allerede fået et hold ind, men jeg tager da lige et par stykker mere, bare fordi jeg kan. Søg, og så tager jeg mand, og jeg tager U15 drenge. Og jeg tager
jeg tager ikke række, jeg tager bare sådan her. Så får jeg alle Skives hold i U15 drenge. Der er 3. Klikker dem af. Jeg havde allerede hold 1 inde, og jeg har nu hold 2 og hold 3 inde. Tilføjer hold. Bum. Så står de der. Gennem ændringer. Ja. Det, der er fordelen ved at gøre det på den her måde, det er, nu kan jeg ikke lige huske, Trælle, de har vel ikke nogen holdfællesskaber længere, men lad os nu sige, at man havde et holdfællesskab, og man går ned og vælger et hold hernede, som faktisk er en del af et holdfællesskab. Det kunne være Trælle Fredericia, eller hvad det nu var, det hed i gamle dage. Så vil man hernede skrive holdet ind, så vil det blive registreret, at de trænere, som står heroppe, de skal have adgang til spillertrupperne, altså medlemslisterne i begge klubber, når de skal skrive holdkort. Der er rigtig mange, der tror, at når man skal skrive holdkort i holdfællesskaber, så skal man være medlem i både, altså som træner i både Fredericia og i Trællen. Det skal man ikke. Man skal bare være registreret til at være holdofficial på den gruppe, som har det hold, der er en del af holdfællesskabet. Ja, jeg gemmer lige ændringer. Og det er så sådan, man gør med trupper. Skal jeg lige se, om jeg kan finde dem igen. Personer spiller, det var der de var. Spillertrupper, sådan. Og så fører man ellers bare, jeg har dybest set lagt det ind, og så har jeg sagt til trænerne, I skal selv koble jer på, og jeg kan se, at Marianne her på U11 drenge, hun har lavet 4 ansvarlige. Der er nogen, der har nogle numre, de har åbenbart faste numre på deres trøjer, så det står allerede på holdkortet, hvis de bliver valgt ud til, at de har. Og her er så også nogen, der ikke har faste numre, eller som hun ikke har fået registreret endnu. Og hernede, ja, de har deres hold med, det ser rigtig fint ud det her. Der er 2 hold til 21 spillere, ja, det er nok sådan der. Det kunne godt have været 3 hold, men det er fair nok, det må de jo selv styre. Jeps, det var trupperne. Anders, jeg har lige et spørgsmål. Ja. De der kontaktpersoner, ja, du har på trupperne, hvor er de slår igennem henne på appen? Og det har jeg selvfølgelig ikke et billede af, fordi jeg kender næsten ikke nogen, der gør det der. Nu går jeg lige ind på min egen app. Spørgsmålet er, hvis jeg nu lige sætter en på, kan jeg så se det? Havde Steffen skrevet sig selv på her? Nej, det var Steffen Lindorf, han har skrevet sig på som hold. Nu prøver jeg lige at gå ind i appen og ser inde i appen på. Det er ikke fordi, det skal være et spørgsmål om appen jo, men inde i appen under klub, altså under klubinfo eller foreningsinfo, ja. Der er der jo også noget, der hedder kontakter. Er det der, eller hvor kommer de fra? Nu går jeg lige ind og ser, om jeg kan finde Steffen på de der U15 drenge. Holdinfo. Var det ikke? Det var da et irriterende godt spørgsmål. Undskyld. Nej, det skal du ikke sige undskyld for. Det er faktisk, det var sådan en, jeg tænkte, jeg har ikke lige set, der er nogen, der har brugt det. Så derfor så er det også sådan lidt, jeg sprang lige lidt hen over det, fordi jeg synes ikke, det er så. Nej, ved du hvad det siger? Nej, fordi jeg skal lige. Jamen nu bliver jeg jo grebet af stemningen. Nu vil jeg jo finde ud af det. Sådan er jeg jo. Skive der. Kan jeg så se noget ud af det? Nej. Ja, spændende. Ja, det kan jeg ikke lige svare dig på. Nej, det er også. Jeg kan ikke se, hvor det er, de slår igennem henne, men de slår der igennem et eller andet sted jo. Der står her, at når jeg kigger manualen igennem, så står der egentlig bare, at de kommer ind i håndboldinfo, har de skrevet. Det er lidt spændende, hvor det er henne. Hvis man søger håndboldinfo på websiden, måske. Jamen, jeg kan bare ikke forstå, at jeg synes jo, det burde være i appen. Men det slår igennem et eller andet sted, og jeg tænker, at jeg skal lige finde ud af, hvor det er, så kan jeg lige sende det til dig, så vi kan få det ud af verden. Det er jo ikke, det er jo bare lige nysgerrig. Ja. Godt, tak. Godt. Selv tak.
Inde i HåndOffice, der kan man jo også skrive holdkort. Og det ved jeg ikke, hvor mange der gør. Men hvis vi nu for eksempel går ind på kampe og holdkort, og så siger, lad os tage kampe fra 9. september, det var lige en eller anden tilfældig dato, til 18. november, og vi siger startsøgning. Så kan jeg godt afsløre, så kommer der rigtig mange her. Det er alle Skives hold, som skal skrive holdkort. Men da jeg nu har givet mig selv den rolle som official på mit U15 drengehold, så kan jeg gøre sådan her, sætte flueben ved kun mine, så får jeg kun mine holdkort. Og det er i min optik rimelig genialt, at man kan slippe for at skal rode rundt og lede efter alle de andre, men man kan faktisk gøre det herinde. Hvis man så vælger at skrive holdkortet her, så klikker man på sæt holdkort. Så vælger man, hvilken trup skal det være fra. Jamen det skal være fra U15 drenge. Hent. Så er det allerede sat på, at jeg er holdansvarlig, fordi det har jeg jo skrevet, at jeg var. Det er nemt at fjerne, fordi det skal jeg jo ikke være. Så jeg fjerner den lige lynhurtigt ved at klikke på det røde kryds, eller den røde streg. Og tilsvarende med de spillere, som bliver sat på, dem kan jeg lynhurtigt fjerne. Altså, det er sådan lidt spørgsmål, vil man tilføje folk, eller vil man fjerne folk? Ja, og her er et trøjenummer på. Dispensation, det kommer til at stå helt automatisk, hvis man har søgt en dispensation og fået den godkendt, så det er ikke et flueben, I kommer til at skal sætte. U-spillere er ikke i brug, det var noget, der blev brugt en gang, så det er en funktion, der ikke er mere. E-certifikater, det er efterskolerne, så det er heller ikke noget med jer at gøre. Og så er der den, der hedder fiktiv spiller, og det vil sige en spiller, man ikke kan finde i klubben. Jamen, så klikker man på tilføj fiktiv spiller, laver en fiktiv spiller med det fornavn, som spilleren har, det efternavn, spilleren har, og deres fødselsdato, og opretter en fiktiv spiller, og så kommer han ind på listen over jeres fiktive spiller, og så skal I ind og have fjernet ham derfra igen og sat den rigtige spiller på holdkortet. Ja. Men fiktive spiller er en nødløsning, hvis man står ude i hallen og vedkommende ikke, at man ikke lige kan finde vedkommende af en eller anden årsag. Det er forhåbentlig, fordi man er stadig forkert eller et eller andet, men det kan jo også være, fordi at vedkommende ikke lige har fået hentet, at man ikke lige har hentet spilletilladelsen i naboklubben, eller hvor han nu kom fra. Det synes jeg i hvert fald, jeg også ser eksempler på. Ja. Herinde er der også den mulighed, der er anmeldt ulovligt hold. Hvor er den henne? Det er vist i appen. Nå, der. Flueben. Anmeldt ulovligt hold. Og fordelen ved anmeldt ulovligt hold, det er, at man må stille op til kampen og spille den. Og så bliver man taberdømt bagefter, uden at få en bøde. Så får man spillet kampen, og det er 1000 gange bedre, end at man melder afbud, fordi at man kun havde 6 spillere. Der kan man vælge at sige, at jeg tager 2 mere med, sådan at vi har et hold, og så klikker man af her, og så er det bare sådan, det foregår. Det skal ske inden kampen, så det er ikke noget, man kan gøre bagefter. Ja, jeg skal ikke gemme ændringer her, for jeg har ikke nogen interesse i at stå på det her holdkort. Så jeg gør lige sådan der, og sådan der, og sådan der, og sådan der. Og tager dem ud af verden gennem ændringer. Yes. Det kan godt være, Anders, at du kommer ind på det, men er det noget med, at man kan lave sådan et fast holdkort? Ja, det kommer jeg nemlig lige ind på. Det kan jeg ikke i kamp 1. I kamp 1, der er jeg jo nødt til at skrive et holdkort. Yes. Det kan jeg ikke komme ud af. Men så kommer jeg tilbage til min præsentation. Kan I se gennemgang af HåndOffice via online? Ja, den er ikke i præsentationen. Men den... Nej, det kommer lige, når jeg klikker hernede. Jeg skulle bare lige være sikker på, at det var det rigtige billede, vi havde. Men det er det, der er i HåndOffice, at I skal vide. Så kan man sige, når man så kommer over i appen, så er det jo sådan, at man i appen kan skrive holdkort. Man finder den her app inde i sin App Store, eller Google Play, eller hvor man nu har den. Og i appen, der er der så de her funktioner.
de bliver nok lynhurtigt skarpe i at finde ud af, at det er sportstasken, de skal i. Og når man kommer ind i sportstasken, så er der forskellige muligheder, man kan indberette resultater. Det skal man jo gøre i alle årgange. Selvom det ikke vises nogen steder, så skal vi stadigvæk have resultaterne i U9 og U11. U11 kan man se pointene. Men det bliver jo registreret sådan, at man sidder inde på kontoret og kan se, at ja, det blev så 25-6. Der er vist et hold, der er tilmeldt forkert, enten den ene eller den anden vej. Så vi kan hjælpe med at få den flyttet over til den rigtige række til en ombrydning. Men her der er det jo holdkort-delen, der er interessant, og hvis man klikker ind på holdkort-knappen, så får man som udgangspunkt, og nu peger jeg på skærmen, det kan I jo ikke se sådan noget, men den der er i midten, hvor der står foreningshold, det er den, man typisk får rigtig, rigtig meget, og så skal man til at lede efter, hvor er mit hold henne. Heldigvis har jeg en stor, det var faktisk fra min iPad der, så man kan se rigtig meget tekst. Nogle de har lidt mindre tekst at gøre med, fordi deres telefon er en lidt mindre model af en eller anden slags, så det er ikke altid, man lige helt tydeligt kan se, hvad det dækker over, men her kan man se foreningens hold, og så skal man til at bladre for at finde sin hold. Men da jeg har givet mig selv rollen som official, så kan jeg gå over på, og det her billede er jo så ikke online, det er jo taget fra min iPad, inden jeg valgte at sætte hold 2 og hold 3 på også. Men her kan jeg se mine hold, egentlig dybest set ved at skifte mellem de to menuer op for oven, mine hold og foreningshold, og det gør det bare meget nemmere for mig at skrive holdkort. Når jeg kommer ind, så får jeg at vide, at der er ikke påsat en ansvarlig, vil du påsætte dig selv, og så siger jeg ja til det. Og så kan jeg komme ind og klikke på den knap, der hedder søg. Og inde i søg, der søger jeg så, eneste jeg vælger som udgangspunkt, fordi jeg har jo alle mine spillere i truppen, det er, at jeg tager trup U15 drenge dernede, der var en rullemenu, og så kunne jeg vælge U15 drenge, den tog jeg så. Og da jeg kom derind, så fik jeg de 4 drenge, der var derinde i forvejen. På det første billede her, der står der 4 drenge. Jeg sætter et flueben ud for de 4, og så kommer de over på mit holdkort. Og på mit holdkort lige nu, der har de ikke nummer. Det er den i midten. De har ikke nummer, og der er ikke nogen markering, U-spillermarkering, som man så ikke skal bruge, så det er sådan. Ja. Men var det nogle dispensationsspillere, så vil der være et, jeg tror det er rødt i D, uden at jeg lige er helt sikker, men det vil jeg mene. Og så klikker jeg lige her for at vise jer det ind på den første spiller, Joachim Lindum, og der kan jeg så give ham et trøjenummer. Igen klikker jeg på den hvide knap med trøjenummer, så kommer der en rullemenu, og så håber jeg ikke på, at han har nummer 89, for så skal jeg godt nok rulle længe. Derfor, jo flere I kan nøjes med at nummerere 1-10, jo bedre, af hensyn til trænernes tommelfinger. Og her, hvis det nu var, at jeg havde Joachim Lindum inde ved en fejl, så kan jeg også fjerne ham fra holdkortet. Og det, der så sker til kamp 2, det er, at, nu går jeg lige en stak tilbage, til kamp 2, der bliver jeg spurgt, ligesom før, der er ikke påsat en ansvarlig, vil du være ansvarlig? Ja, det vil jeg gerne. Så kommer der en pop-up, der siger, vil du kopiere holdkortet fra sidst? Men der skal jo lige være et sidst først, så det er først fra kamp 2, at man kan gøre det her. Og der bliver fiktive spillere ikke kopieret med, men alle de andre gør. Og så skal man egentlig ind og lige ajourføre holdkortet med ham, der har meldt afbud, han skal tages af, og dem, der er kommet med i stedet for, eller dem, der ikke kunne sidst, de skal så skrives på, og de skal have numre. Og det foregår på den måde, at den træner, der står som official, får en notifikation, hvis der mangler numre, hvis der er fejl, hvis der mangler at blive skrevet holdkort osv. Det foregår helt automatisk, og det foregår ved kampstart. Ja. I forhold til reglementet, så er det jo sådan, at hvis I kigger på den her i målet her, så står der, hvor mange spillere må der være på holdkortet. Og der står, jeg ved ikke hvorfor der står max 6 ved U8, fordi der skrives vist ikke holdkort, men U9, U10, U11, der står, hvor mange man kan skrive på. Og det er jo så nogle tal, der er truffet en beslutning om, ud fra at så mange som muligt skal spille kamp, og så få som muligt skal sidde på bænken og se på de andre spiller kamp. Der er et fornuftigt antal udskifter, men der er ikke for mange.
Og hvad gør man så, hvis der er en spiller for meget med til kamp? Jamen, ja, og efter reglerne, så kan man jo ikke have vedkommende med, men jeg håber lidt på, at man finder en god løsning og siger til modstandertræneren, prøv at høre her, vi har ham her, han er dukket op som uventet. Vi havde ikke regnet med, at han er med, så han er altså spiller nummer 8 i dag. I kan ikke skrive en boldkort, og dybest set er han ulovlig, men vi snakker U9, det er jo ikke liga, så lad nu bare spille. Ja. Hvad siger reglerne? Jamen, der skal skrives holdkort, udfyldes inden kampen starter. Der står, før en kamp skal det elektroniske holdkort være udfyldt. Og det er også derfor, at man får en reminder, når kampen er startet. Ups, du har glemt det. De spillere og officials, der er til stede i udskiftningsområdet ved kampens start, skal påføres. Det vil sige, at der kan kun sidde det antal spillere, der er max på holdkortet, og så kan der sidde op til 4 officials. Der kan ikke sidde en mor, der ikke er skrevet på holdkort, der kan ikke sidde en lillebror, der ikke er skrevet på holdkort, der kan ikke sidde trænerens 2 børn og et eller andet. De skal skrives på holdkortet, for at de skal sidde der, og det vil sige, at der er en begrænset antal plads, og det er af hensyn til deltagerne i kampen, inklusive dommer og så videre, at der er sådan en, at det ikke er sådan et sted, hvor forældre råbekoret skal sidde, eller hvem de nu er. Så folk skal skrive på holdkortet, fordi der er nogle regler for, hvordan man må opføre sig sådan et sted, og derfor så er det også af hensyn til det. Ja, og hvis man har en, der ikke er skrevet på ved kampstart, så kan man skrive vedkommende på indtil 6 timer efter kampen. Og hvis man ikke har deltaget, så kan man slettes indtil 6 timer efter kampen. Og så på et tidspunkt, så lukker det. Og så har man som udgangspunkt deltaget i kampen. Hvis man ikke er skrevet på, jamen, så er man ulovlig spiller. Og konsekvensen af det er jo brug af ulovlig spiller. Det er jo som regel tab af kamp og en eller anden bøde. Og igen, det er jo ikke uni, at det her det bliver håndhævet voldsomt i, men det er en god idé lige at kende reglerne, så man har styr på det, når man kommer op til nogen, der går lidt mere op i reglerne. Og det er helt rigtigt, som der står her, jamen, er holdkortet ikke udfyldt eller mangelfuldt, så kan det medføre en bøde, og det er vi jo også fleksible på til en vis grad, men når man har rykket folk i en måned for et holdkort, som skulle være udfyldt 6 timer efter kampen, så på et tidspunkt, så slipper tålmodigheden op, når folk ikke reagerer, så kunne det jo godt være, der røg en bøde afsted for lige at få nogen til at forstå, at nu skal der ske noget. Og vi ser også desværre nogle trænere, der skriver 4-5 holdkort ad gangen, og det er jo heller ikke meningen, så man ved jo ikke lige, hvem der møder op til den tid. Så det er en god idé at få skrevet før kampen, og få rettet til 6 timer efter senest. Ja. Man skal altid skrive holdkort, hvis man er mødt frem, og hvis man, ja, der er flere regler i 9.3 her, der står en masse dernede, men jeg har lige taget de øverste, som er de vigtigste. Det her med 6 timer, som værende det, der er vigtigt at vide. Ja, så er vi sådan set ved sidste slide, og nu går jeg lige ud af visningsmode, så jeg lige kan se, om der er nogen, der har noget at spørge om. Der. Yes. Jeg vil bare sige, at det var super godt. Det var dejligt at høre. Så er det godt, at jeg kan få stoppet optagelsen endnu. Ja, det kan du bruge til næste mus. Ja, lige præcis. Ja, det tror jeg. Ja. Søren har også hørt det, så det er jo rigtig fint. Jamen det er jo, det er lidt spændende, hvordan det har været opfattet som værende online, fordi det snakker vi lige også om, inden I kom på. Det her, det er jo noget, man normalt sidder med i en lille gruppe i et netværk og siger, nu laver vi lige den her gennemgang, for I sidder med jeres PC'er og sidder med og kan selv se, hvordan man gør tingene. Og det er jo lidt svært, når man sidder online her, og nu har jeg bare vist, hvordan det kunne gøres, så jeg tænker lidt, at er der nogen af jer, der har spørgsmål til det, eller problemer med det, så I må gerne kontakte mig, men ellers så kontakt jeres lokale turneringsmand på jeres regionskontor, så kan vedkommende hjælpe jer med at guide jer igennem det. Ja, jeg synes også, det har været super. Og det er en super god måde at gøre det på. Altså,
Det er i hvert fald billigere i transport, kan man sige. Ja, for os alle sammen, så er det Ja. jo fantastisk meget. Ja. Helt sikkert. Så Jeg prøvede lige min egen klub at lave det med nye trænere, der aldrig nogensinde havde været til kamp. Og vi drukner rigtig meget i, at de ikke er rigtigt oprettet, eller at der er nogle spillere, man ikke kan finde, og sådan nogle ting. Og det er i hvert fald noget af det, man som administrator i systemet skal være skarp på. Hvordan hjælper vi dem med at finde hvordan sikrer vi, at de selv er brugere, og hvordan finder vi de spillere, som ikke kan findes. Så det er det første, I skal have styr på. Ja, og lige om lidt så spilles de første kampe, så det er jo også nu her, det er aktuelt. Jamen, vi diskuterede jo rigtig meget, hvornår skulle sådan noget her holdes, og det er jo i hvert fald, altså vi ved jo, at oktober i U9-rækkerne, der går det med at lære folk at skrive holdkort. Så nu ser vi lige om det her, eller om trænerdelen bliver optagelsen, som skal sendes ud, når folk de spørger. Det kan da godt være. Kan man få det tilsendt her efterfølgende? Ja. Præsentation, også trænerpræsentationen? Ja, men det bliver den samme præsentation, så jeg kan sagtens sende den ud. Kan vi ikke lige aftale, at du lige i chatten skriver din kontaktoplysning, eller bare en mailadresse, så skal jeg nok sørge for, at den kommer ud til dig. Det kan du så. Eller til jer, hvis I begge to vil have den. Ja, tak. Jamen også rose her fra Anders, og jeg er jo Anders' kollega fra Dansk Håndbold Øst, så jeg skal nok sørge for en chef for jeres positive tilbagemeldinger videre også. Det var det, vi aftalte, ikke sådan? Ja, lige præcis. Ja. I disse match-fixing-tider, så er det bare skide godt. Ja. Yes. Men nu har jeg lige smidt min mail, for det vil jeg i hvert fald gerne. Yes. Jeg skal nok sørge for, at du får præsentationen. Jeg kan jo ikke lige sende præsentationen af min online gennemgang af Skives håndoffice, men du kan få den præsentation med resten i hvert fald. Og du kan også få link til, links til den her optagelse. Det er fornemt. Yes. Godt. Jeg sender lige min mail på en mail. Jeg kan ikke lige komme til at skrive chatten her. Det er også helt okay. Ja. Super. Det er godt. Jamen, ellers så, hvis ikke I har noget, så vil jeg sige tak for god orden, og så håber at I fik noget ud af det, som I heldigvis giver udtryk for. Tak for det. Selv tak for det, og det er godt. God aften. Tak i lige måde. Okay, tak. Hej hej. Hej.